Sammen så rigtigt. De to hunde der. De der to hunde. Alle de der hunde. Det var okay, så han også nogle gange lidt smidt. Den død, han siger til. Det er ikke så hurtigt. Så, krav. Kom, hvis. Vi kan godt lige snakke med Emma. Ja, og også rolig spændende. Hej, vi ses. Kom.